Goddag derude, Brisa her, og velkommen til endnu en video her på kanalen. Jeg sidder lige nu sammen med unge Alfred, som også er med på Brisa FC, som I kan se på tøjet. Vi skal spille en masse fodbold i dag, vi skal ud og sparke på mål, og så skal vi drible lidt og lave lidt af hvert. Men det er ikke kun os to, der kommer i den her video. For vi skal ind på hovedbanegården i København, og skal vi hente Ilias, også kaldt Rabona. Som jo sparker sindssygt godt bag om støttebenet. En Rabona hedder det. Den kan man faktisk lære ind på brisaakademiet.dk, hvor vi i dag kommer til at lave en læringsvideo, som man kan lære derinde. Så hvis man gerne vil lære at lave en ordentlig Rabona, så kan man så klikke ind på brisaakademiet.dk og lære den. Og så kan man også lære en masse forskellige ting med Alfred derinde. Den er i hvert fald kommet op, når I ser det her, så har jeg redigeret det hele og smidt ind. Så like gerne video, hvis I glæder jer til at se den her video, og I kan selvfølgelig også gå ind og følge Alfred allerede nu på Instagram. Alfred _ street _ soccer. Yes. Og så skal vi altså bare afsted, nu der er for meget snak. Jo, husk selvfølgelig også at følge Brisa FC på de forskellige sociale medier. Instagram må I meget gerne følge med på. Brisa FC hedder vi der, og YouTube kan I også abonnere på. Men nu er der afsted. Så har vi fået fornemt besøg. Rabona. Ja, hej. Er du klar til at lave lidt Rabona i dag? Og forklare dem på brisaakademiet.dk, hvordan man sparker rigtig godt til en Rabona. Det tænker vi tager senere. Det gør vi. Alfred er i gang med at varme op. Han går efter kanalen. Nå, jamen lad os få en god dag og se hvad dagen den byder på. Så første gang nogensinde, Alfred han er videomand. Så det er ikke sikkert, at det bliver særlig godt filmet det her. Tjenest. Nå okay, jeg skal have sådan en rigtig god vinkel her. Ja, så følger du bare hele vejen. Og så skal vi have bolden til at knække over muren. Og ind i målet. Kan du fange den? Yes. Men jeg får ikke mål med 2 sekunder. Har du nu? Ja. Skal du bare se løjer? Får vi en mere her? Ej, hvor er den lækker. Jo, muren knækker bare ned, og så kører den altså bare. Nej! Den knækker faktisk over muren. Hvad siger du til det, Brian? Jeg synes, det er imponerende, at han sparker hårdere med Rabona, end han nærmest gør med et knækskud. Og hvad siger du så til det? Det er lidt skræmmende, er det ikke det? Jo, og hvad siger du så til min filmeskills? Det ved jeg ikke, det ser jeg jo først, når jeg kommer hjem. Nej, det bliver det bliver godt video der. Selv når han vælter, så sparker han bolden næsten over hegnet. What? Ja. Skal du også lære at lave Rabona? Jeg kan allerede. Rabona. Ja. Det var virkelig dårligt. Og så laver man lige det her, ikke? Og så vil jeg lige gøre det. Det var så. Hvad sker der der? Ui. Og lige den her. Okay. Der er der kasse? Ja, ja. Og så her. Og så lige tup på brinter. Nej, nej, det går ikke godt. Jeg slog faktisk lige min rekord i flest af dem der på den der video. Lige nu? Ja. Hvad sker der der? Ah! Teamwork! Snydt! Snydt, snydt, snydt! Du tager ham senere. Jo, jeg tager ham senere. Like videoen, hvis I gerne vil se mig tut Rabona. Lige se film nu, Brian. Ja, men den filmer videre. Nej, jeg tager det. Jeg tager det. Okay. Okay. Jeg er så glad, han er nu. Du skal lige sende den video til mig. Så er vi faktisk færdige herude på banen. Vi har fået filmet den her Rabona tutorial / læringsvideo, som man kan lære ind på brisaakademiet.dk.
Og nu vil jeg ikke fortælle, hvordan det er, man laver rabonaen i den her video. Det skal man selvfølgelig ind på hjemmesiden og kigge efter, hvis man godt kunne tænke sig at lære det. Men jeg kan sige så meget, at Ilias han laver et vanvittigt mål, hvor han triller bolden frem, og så hammer han den bare op i krydset. Og det kan I selvfølgelig få lov til at se i den her video. Så sæt jer tilbage med nogle popcorn og lidt af hvert, og så nyd Ilias mål. Var det ikke godt? Jo, det var rigtig godt. På en skala fra 1 til 10, hvor godt var det? 120. Og så har vi også sat forventningerne rimelig højt op, ikke? Jo. Prøv at se med her. Du er brandvarm, jo. Ja. Det var et kongemål. Ja, det var... Den sad rimelig godt. Kunne ikke sidde højere op i hvert fald. Nej, jeg tror ikke, det bliver meget bedre end det der. Det kunne man vist også se på din jubelscene bagefter. Men fantastisk. Og tak fordi du gad at være med til at lave videoen, så vi forhåbentlig kan få mange flere af din type med det spark herhjemme, så vi kan få en masse Rabona-specialister. Det kan også være Alfred, endda han skal ud og træne Rabona. Det minder jo lidt om det spark, du lavede nede på min camp, hvor du triller bolden frem. Hvilken lip vil du faktisk sige, der er bedst selv? Et eller andet sted vil jeg jo sige, at det er den for dit camp, fordi at man kan jo se, der er mur på, man kan se, hvor højt op man kan få den, og samtidig få den til at dykke. Og den ved dit camp, der kan man faktisk også se, at den ryger rimelig højt op, men fordi der er der er hjul der i den. Ja, så rammer den faktisk den lidt højere op, og derfor faldt den frem for at ryge ind i den, så røg højere op i selve dækket. Men den her, den er clean, der er ikke noget i vejen eller noget, man kan bare følge bolden hele vejen, og der ryger den direkte op i krogen. Personligt vil jeg synes, det er den, jeg lavede ved i camp, men den her, den er fornøjelse at se på. Den er jeg glad for. Vi kan gøre sådan, at I kan skrive ned i kommentarfeltet, hvilken en I synes, der var fedest. Nu kan I lige få lov til at se dem begge to her, og så kan I skrive ned i kommentarfeltet nu, eller efter videoen, hvilken en I synes, der var fedest. Så er vi kommet på streetbanen. De to vil have revanche. Det gælder om at score mål godt nok, men sikker på alt, at han meget gerne vil lave en tunnel. Øj! Øj, Alfred, vil du ikke have fat i bolden? Vil du ikke have fat i bolden? Alfred, hvad laver du? Oj, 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 oj! Ej, Alfred, det er jo rent Neymar-stil, det her. Ja. Altså, det er ikke for sjovt, at jeg har taget ham med på Brise FC. Nej, jeg kan ikke. Du har kørt om træn, Alfred? Så er der Kasi. Okay, han laver lige stop and go. Sæt mig. 4-3 til Alfred. Så kom Rabona kassen. Jamen så er det jo 4-4. Ja. Der er han bare kynisk, så sparker han bare ind. Ja, men sparker han mig ind, man kan. Godt kæmpet begge to. Ja, jeg er dygtig. Fik mig træt. Men det var godt. Jeg tror også pulsen op. Ja. Ilias han lyder lidt forpustet. Jeg ved det. Så fik vi spillet lidt bold, Rabona og Alfred og mig, ude på fodboldbanen. Selvfølgelig ude på græsfodboldbanen, elvemandsbanen. Og så nede på den lille street fodboldbane, der ligger tæt på, hvor jeg bor.
Husk, at hvis man gerne vil lære det her spark af en sand mester til Rabona, jamen så kan man altså gå ind på brisaakademiet.dk nu, hvor der ligger en video, hvor man kan lære det her. Det vil sige, at vi har puttet det i slow motion, så man virkelig kan se, hvordan man gør, og Ilias han forklarer og viser, hvordan det han rammer den, og hvad han tænker på, og hvad han gør hele vejen hen til bolden. Der er en masse små ting, som gør en stor forskel ved det her spark, som også gør, at I kan få meget mere power på. Så hvis I gerne vil lære det, så klik lige ind på brisaakademiet.dk. Så vil jeg sige tusind tak til Ilias for at ville være med i videoen her, men også for at lave den her læringsvideo til mit akademi derinde. Så virkelig mange gange tak for det. Han har også en YouTube-kanal og kører på Instagram, så der kan I selvfølgelig også se mere til ham. Der kommer en masse rabonerskud derinde, har han i hvert fald sagt til mig i fremtiden. Så glæder jeg til det. Jeg lægger et link ned i beskrivelsen til hans kanal. Rabona hedder han både på Instagram og YouTube. Så kan I selvfølgelig også følge Alfred, som har givet en gas i videoen her. Han har både fået en tunnel, men han har så sandelig også givet et par stykker til Ilias i videoen her. Ilias er ikke pandaspiller. Han kan godt lave nogle tunneller, men det er ikke det, han gør mest af. Det er altså det her Rabona spark, som han er virkelig, virkelig dygtig til. Husk at like videoen, hvis I kunne lide den. Og Brisa FC på Instagram må I meget gerne følge. På TikTok også at abonnere på kanalen her, og selvfølgelig også tusind tak til Alfred for at være med i videoen her. Det var lidt en hyggevideo, men også for at fortælle, at der er kommet den her video ind på akademiet, som man kan lære, og selvfølgelig også for at vise, hvor dygtige de to spillere er til de forskellige ting. Alfred er jo en del af Brisa FC, og det kommer nok også godt se hvorfor i videoen her, men jeg håber I har nydt videoen, og så ses vi bare i den næste video. Ha' det godt. Ja. Ha ha ha.